Hej alle sammen, og velkommen til denne video. I dag der skal vi lave en vlog, hvor vi går rundt og interviewer folk. Så let's go, vi finder nogle communities. Boom, ja! Og hvis I ikke har set mit andet video, som faktisk vi lavede lige før, hvor det er, vi besøger det hjemsøgte hus, der ligger lige derovre. Man kan nok ikke se det, men nej, det er nok fordi Niklas ikke filmer på det. Nå, det skal du heller ikke. Man kan ikke se det nu, Niklas. Yes, I får et timeslap med lidt klip sådan i, eller ikke nogen klip, jeg sætter ind, men nogle, hvor jeg klipper noget af det. Fordi, ja, Det kommer måske godt til lang tid. det kommer, fuck, jeg kan ikke tale. Det kommer måske til at tage lidt lang tid at finde nogen. Så I får lige et timeslap, der kommer nu. Så jeg har egentlig tænkt mig, at jeg vil bilde nogle folk ind, at jeg er Danmarks bedste YouTuber. Og det er jeg jo bare overhovedet ikke. Så her får I et timeslap. Og nu kommer du på YouTube. Ej, det er bare for sjov. Men jeg er Danmarks bedste YouTuber. Link i beskrivelsen. Kig, vi filmer! Det er sådan, man interviewer folk. Det er bare overhovedet ikke sådan, man gør. Vi sagde egentlig bare noget til hende. Tror du, hun troede det? Nej. Tror du ikke? Nej, gamle dame. Hun var godt nok sur. Men vi får lige et timeslap, indtil vi har fundet nogle flere. Jeg vil lige sige beklager for vinden, hvis I kan høre det. Det håber jeg ikke, I kan. Men når der kommer sådan en vindstød, så bliver det rigtig højt for jer, desværre. Ja, så I får lige endnu et timeslap. Okay, Niklas, prøv at se, kan I se, der ligger fuglemad hernede? Er jeg sej, hvis jeg spiser noget? Det aner jeg det ikke. Man kan godt spise dem her. Det er bare kerner, der smager lort. Okay. Kom. Vidste I godt, jeg har spist kattemad før? Hvor ulækkert. Jamen det har jeg. Jeg har lavet en video med den, men den blev så dårlig, at jeg gjorde den privat igen. Så jeg kan kaste ned i søen herfra. Kom, Niklas. Skal vi spørge hende? Hej. Hej. Ved du godt, jeg er Danmarks bedste YouTuber. Hvad siger du? Jeg er Danmarks bedste YouTuber. Er du det? Jeg har over 300.000 subscribers. Hold da helt op. Tror du på mig? Det lyder vildt. Ja, hun tror ikke på mig. Men stadig, hun sagde, det lød vildt. Og det mener hun. Jeg tror, jeg kan kaste ned her. Det kan Ja, jeg godt. det tror jeg godt. Ja! Kan du spørge ham her? Der går hun igen. Hej. Okay, nu gider jeg ikke stoppe. Nej. Ved du godt, jeg er Danmarks bedste YouTuber. Ja. Sig lige, hvor mange du har. Ja, jeg har 300.000 subscribers. Niklas, fanden. Kæft, det var akavet det her. Han tror bare overhovedet ikke på mig. Det er jo heller ikke rigtigt. Hvorfor skulle han tro på mig? Men I får lige endnu et timeslap. Hvad laver du? Hvad laver du med min video? Hvad laver du? Ja, du fucker min video op. Det er ikke engang løgn, du folder den. Hvor ulækkert. Hvor ulækkert. Kom nu. Niklas! Du skal ikke være kamera med. Jeg bliver nødt til at tage over. Jeg dør. Kæft, det er spooky. Der er en dame med store patter. Jeg kan ikke lade være med at kigge på hende. Fucking fed. Hej med dig, Nissen. Det er da fordi, jeg sidder sådan en grim hund. Prøv at se den grimme hund, den er
videoen, hvis Vi kan lide den. Nej. Jo. Hvis jeg har noget mærkeligt hår. Så kom. Jeg har noget mærkeligt hår. Er det nogen solsniper? Er det det? Der er altså nogen, der går derop. Godmorgen. Au. Kom, vi, Ja, der. vi interviewer hende her. Kom, Niklas. Du kan godt snakke en masse, men vi skal interviewe hende her. Det er faktisk dejligt. De er ude på deres aftenstur. Ja, det er en aften. Nej, vi er eftermiddagstur. Har vi interviewet hende? Nej. Hej. Ved du godt, jeg er Danmarks bedste YouTuber? Hvad siger du? Ved du godt, jeg er Danmarks bedste YouTuber? Er det rigtigt? Ja, jeg har over 300.000 subs. Ej, hvor er det flot. Tak. Vi er i gang med at lave en video lige nu. Vil du gerne like den? Godt. Sådan skruer man nemt likes. Undskyld, Beklager. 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 Okay, jeg kan ikke finde ud af at tale lige nu. Beklager. Der er bare mega meget vind, så det er bare ærgerligt, hvis I ikke kan høre lige nu. Ej, fuck me, der står nogen deroppe. Oh my god. Oh my god. Kæft, kom nu. Nej, vi går til vandet. Okay, det kan fuck der mange. Sæt dig mange. Hej. Ved du godt, jeg er Danmarks bedste YouTuber? Ja, det vidste jeg ikke. Danmarks bedste YouTuber. Er du det? Ja, Det er flot. Altså, hvordan bliver man det? man får mange subscribers. Nå, ja. Kæft, jeg pisser lige hende der. Pissede jeg hende ikke lige fucking vildt. Prøv lige at høre det der. Den er det. Prøv lige at høre det der replay. Bliver man det? Nå, ja. Hvordan bliver man så Danmark? Får en masse subscribers. Okay, pis. Hej. Nå, ikke noget. Kom, Niklas. Hvor skal vi gå ned der? Ja, det er også det, jeg mener. Timeslap. Timeslap. Ved du godt, jeg er Danmarks bedste YouTuber? Hvad laver du, Niklas? Find ud af dit hoved. Så lad være med det. Ved du godt, jeg er Danmarks bedste YouTuber? Nej, åbenbart ikke. Jeg har over 300.000 subscribers. Når jeg bliver 19 år. Kæft, den er grim. Nu skal jeg ud og score en masse subs. Den her dame, hun var faktisk vildt sød. Hun ville like min video. Like Og en hun video. troede helt sikkert på mig. Ah. Der, nu. Nu er kun her i butikken. Hej. Vi optager en video til YouTube. Ja, det er fordi jeg er Danmarks bedste YouTuber. Ja, så har jeg en masse subscribers, der skal underholdes. Så klarer I lige det. Ja. Det er godt. Niklas, Ja. vi får, I er lige kommet med på YouTube. Niklas, vi får nogen til at afslutte min video. Kom. Shit, der er mange. Vi skal bare lige gå til det. Timeslap. Boom, ja. Hej. Vil du være med til at afslutte min video? Nej tak, helst ikke. Nå, okay. Ja. Du kommer ikke på nogen af de... Må vi gerne lige spørge om noget? Fordi du ligner den rette til det, vi gerne vil have dig til.
Vil du gerne hjælpe mig med noget? Ja, hvad skal det være? Vil du gerne lige sige noget for mig? Jeg plejer at få penge for at blive fotograferet. Ah. Så du gider ikke? Nå, fuck det. Timeslap! Til min video. Man skal gerne se noget for det. Ja, Hvad skal jeg se? jeg skal bare sige tak fordi I så med i den her video. Og så husk at like og abonnere. Bare sig det. Hvad var det, skulle sige? Ej, lige meget. Nå. Jeg kan kraftigt ikke finde nogen. Handske. Like den video. Nej, stop. Stop Det det. er det der, Niels. Det der, jo. Det der, det er fandme. Tror du? Det er mig. Der. Ja, vi prøver lige at holde det. Den er stadig totalt meget nu. Den her video bliver totalt... Den her, den stop. Du har måske fundet en af de der. Tak for det. Hej. Jeg vil gerne lige spørge dig om noget. Ja. Vil du være med til at hjælpe mig med at sige noget? Skal jeg sige noget? Ja, det lyder lidt åndssvagt. Du skal bare sige tak fordi I så med i den her video. Husk at like og abonnere. Tak fordi I så med den her video. Husk at like og abonnere. Sådan der, endelig!